og lige sige igen, at Jes Dorph jo efter, at han blev millionær for at opfinde kuren for AIDS, jo altså stadigvæk bibeholder sit arbejde på, på TV2, som værende en af de førende ankermænd, sammen med sig selv og Jes Dorph. Og det, de måtte jo, kongehuset måtte jo tigge og bede Jes Dorph om at være kommentator på det her bryllup. Han havde sagt snart nej. Og her ser vi... Lad os høre, hun siger, hende den fremmede pige. De fik faktisk glemt af prinsen og prinsessen, da de kom kørende tilbage her til slottet. Hun har lange, ulækre aliensfingre, kan man se. Monkeyboy, kan du lige tilbage? Ja, tak for det, Monkeyboy. Lige køre tilbage der. Læg mærke til hendes lange, ulækre aliensfingre, kombineret med sut-pik-øjenbryn, som jo altså er noget af det, som prins Joachim er helt vildt glad for. Ja. Det er Mette Mathilde, som først optrådte på pokersejlet pokerinmybot.com, som nu er blevet ansat af TV2. Hun var kandidat til at overtage jobbet som chef for TV2 Radio, før det blev lukket ned. Hun var den, der var mest kvalificeret. Må jeg stoppe det? Ja. Poker in my butt? Ja. Tak. Hvem er de børn der så? Det er indhaverne af netop af den hjemmeside, der hedder bodypoker.com, som er, kropspoker for folk med vækstproblemer. Og de to piger der, det er det er Sommerland Sjælland Garden. Nej, det er det ikke. Det er de hjemvendte soldater fra Afghanistan-missionen, som er ude at fejre, at de har fået fri. Og det er sådan, at alle soldater lander i tønder. Og så marcherer de simpelthen hele vejen tilbage til København. Er det så en general, hende der går forrest med huen? Er det en general for soldater? Nej, det er hende stripperen, de har købt til senere i aften. Eller fællespigen, tror jeg hun hedder, blandt tropperne. Kan du simpelthen tænke, hvorfor går der en sikkerhedsvagt ved siden af soldaterne? Er det ikke lidt fjollet? Kan de ikke beskytte sig selv? Hun er ikke sikkerhedsvagt. Det er mor til ham, den høje, der går der. Han har træben, benproteser, og så har han svært dårlig penalhygiejne, hvilket vil sige, at han altså er på vej til at kunne forstyrre både rytme og trav for garden. Godt. Jeg vil så gerne høre, hvad det er for nogle ting, du har fået. Ja, jeg sidder jo her med lykkeønskninger og fra forskellige prominente mennesker i Danmark. Ja. Og først så er der, skal vi overbringe, fordi vi har jo fået, i stedet for at sende, en gave, det er så upersonligt, så har forskellige prominente mennesker i, kongeriget? I kongeriget valgt at sige, Omar, Brian og Simon, er I ikke søde at overbringe hilsen for os, mens vi viser et billede? Og der siger vi, selvfølgelig gør vi det. Selvfølgelig gør Zulu Royal det. Her er det Anja Andersen, og han siger til brudeparret, tillykke, sut min pik. Og, nej, så står det her, nej, det var bare en joke. 1000 gange tillykke, må det gå rigtig godt. Håndbold. Anja, så en tegning. Ja, kærlig hilsen, Anja. Munter Karl. Så er der her en hilsen fra, det er jo så ikke fra, fra kongeriget her. Det er jo Ace of Base, som skriver til, til det kommende prinse- og kronprinsessepar. Tjena fan! Har ni inte med lude og svart guld? Vi hyggs ni på Crazy Daisy. Og det er noget med hej. Med lude og svart øl, hvad er det for nogle ting? Det er jo remoulade og sort guld. Hvis vi lige kigger her, der kan I se hende. Nej, kan vi køre billedet lidt tilbage, abedreng? Der vil I venstre side af billedet se en kvinde, der balancerer en form for krus eller kop på hovedet. Hvad sker der? Det er fra den... Bare kør frem igen, abedreng. I kan se, at hun vil komme frem her. Det er... Hvad? Jamen læg mærke til, at det samme er i højre side af skærmen, Aben. Hvis du kører lidt tilbage, vil I kunne se, at også derovre i højre side. Ja. Og det er jo altså Dansk UFO-lav, som kommer ned for at skabe en landingsplads i aften, når Marie Cheval skal ud i rummet, adopteres af rumvæsener i op til 3 timer og komme tilbage som vortende rumor for forskellige aliens. Brian, som jo er måden, kongehuset avler på. Lige præcis. De bliver lagt som pupper et sted flere lysår fra os, og så kommer de tilbage. Og man kan se det i kasematterne under Kronborg, de store æg, der står og pulserer, som på et tidspunkt, når de kommer i nærheden af en kongelig personage, åbner, og ud kommer der en smuk lille prins eller prinsesse. Det er meget rørende at se på, faktisk. Ja, her er et kort, som jeg ved, du vil elske at læse op. Jeg er så glad for, at der kommer det her kort til vores bryllupspar. Et flot og dejligt kort fra Ayub Kalule, som mange måske kan huske. Ja. Tilbage i 70'erne, hvor han var måske en af de mest prominente sorte boksere, fantastisk, der nogensinde har været.
Og han siger, det er skrevet på afrikansk, jeg kan ikke læse det. Men jeg tror, at det kan du. Ja, der står, kære Danmark, tak fordi, at jeg måtte ikke være her, men jeg håber, I får en fantastisk fest. I skal slet ikke tænke på mig og alle mine børn, der ligger og sulter. Det er faktisk lige meget, bare I har det sjovt. Det er meget sødt af Ayub Kalule. Ja, Ayub, en ven af kongehuset, som man ikke hører så meget til, fordi han jo har travlt med sin udlejning af kondicykler, som næsten virker.